Goddag, og velkommen til alle. Se hvad her. Goddag alle sammen. Se hvad Kongen. Her. Hvad? Kongen. Og der er noget mere. Jokbog. Let's play. Ja. Og så I dag der skal vi bygge et hus. Det skal vi. Vi har lige fundet et perfekt ørkensted. Med en lille nabo over en the riverside, eller floden. Brød. Som giver en dejlig masse brød. Ja, men han er bodalig. Han er sgu et flink fyr. Så har vi fundet sådan en sarkofag, med, hvor der er sådan en gang ned, hvor der er en labyrint ud af obsidian. Og den gider vi ikke at forske med, for det er en røvsigt. Det tager et helvedes masse tid. Og så er der sådan en stor høj bygning der. Det er sådan en form for dungeon. Du kan prøve at gå og se, om du kan finde nogle ting. Lav lige en kiste først, og lige tør om ryggen. Det var sgu en god idé. Det var det sgu. Og så lige lave fundamentet til huset. Nå ja. Så kan man også tjene noget, der hedder penge på godt dansk. Eller dinar, som I kan se. Det gør man ved at sælge tingene til de her landbyer. Ja. Må jeg give dig et forslag? Plant begge to af de der, jeg kan huske hvad de hedder, dem der, der kan lave ting. Den du har i hånden, plant begge to, så du har en plads fri, ja. Det var da også det, jeg tænkte mig. Kul og kul. Hvorfor fanden ligger det ikke? Det kan være, det er trækul, eller nej, det var det så ikke. Det var det ikke, nej. Så laver vi lige det. En dobbelt opper. Så. Sydanske. Ser vi lige der, så kan vi lige komme af med. Nu er alt det pras her. Noget mad og lidt af hvert. Nu ligger vi sgu bare alt det pras heroppe. Ja. Så går vi derop, og lad nu være med at angribe ham op i toppen. Det skal jeg nok, mor. Ej. Du er godt, lille skat. Det var det sgu. Mange tak. Må jeg få en kiks nu? Hold din kæft, der går i seng, kan du. Undskyld. Du skal ikke sige undskyld, du skal ændre af, her du. Undskyld. Og grunden til, at det kommer sådan en lille lag der, det er fordi, at enten så skal verden loade, eller så kommer der en ting, som der bare spawner. Og den der sorte ting der, den kan man ikke lige komme ned i på overlevelse. Det er kun sådan noget, man kan på kreativ, fordi der er der sådan en ordentlig lang gang ned. Så. Men den her, den er fyldt med monstre. Kunne du godt kaste gravel eller sand, og så smadre det? Hvad siger du? Du kan godt komme ned i den, hvis du bare kaster noget sand eller noget gravel, og så bare smadre det på vej ned. Det kunne jeg nok godt. Au, for helvede. Må nu lige løbe, ikke? Smadre de der skide spawner og tage det der kisten. Kom nu i gang, for helvede! For helvede! Jeg slår dig kraftigt med hjælp. Nå, okay. Kan vi ikke lige lave et kæmpestort hop? Over til den anden, så du... Sådan der, så er vi jo lige hoppet. En lille teleporter. Ja, Wurfsy, det er ikke sandelig stærkt, hva? Lige noget sandt. Det var noget med... Ej, vi kan lave en uld. Pik. Så mangler vi jo bare lige 8. 8? Ja, 8 uld. Som det så er 8 spindelvæv. Ah, okay. Ah, okay, jeg troede lige, det der. Prøv at se, den der lille kugle der. Den giver stød, hvis man slår på den. Så det vil jeg ikke gøre. Ja. Unødig info. Men. Nå ja, så var der de her blomster her. Hvis man har brug for blaze pulver, så kan man bare gøre sådan, og så har man blaze pulver. Fuck, nu er jeg med dig. Lorte rotter. Giver de kul, eller sådan noget? Jo, nogle gange. Sådan lige gang imellem. Har man da lige fundet ud af, at man mangler mad? Jeg er klar på at smage de der spawner.
skal lige nakke lidt den først, så er det svært frem. Det kommer. Nå. Svært, din fag. Jamen, jeg tror da lige, vi hopper igen lige. Goddag, igen. Uopti. Så er vi jo lige hoppet. Ja, og klippet, fordi Henrik har nemlig allerede været over i den der, men vi døde en helvedes masse gange, så det har vi altså bare klippet fra. Ja, fået lidt punje og sådan så. Henrik, hver eneste gang du starter optagelsen, så ryger den tilbage på Peaceful, så du skal lige indstille den igen. Det er rette. Og jeg har også fået bygget det der fundament af et hus af en slags. Så, der var lige en del glasser der. Det er sådan set, hvad vi har fundet deroppe i den der bedre an. Den beholder jeg sgu lige på mig der. No. Ja. Ikke med dig. Altså, den kan også lige komme op. Den der vil jeg bruge i en ovn. Og der er nok til noget sengeting længere. Hvad skal vi finde ud af? Tager det pikke kul der. Og så deler vi det op. Så er den der. Ja. Nu skal vi da også lige blande noget glas der. Og det bliver bare sådan et hus, som man tager. Som jeg vil bygge mere og mere på hen ad vejen. Det er da irriterende, at ham der mand der er forsvundet. Pist væk. Det er bare rigtig røvtur. Røvtur. Ja. Potato, potato. På en måde og på en måde ikke. Nej, det hedder ikke røvtur. Så har vi fået den på den egen. På det... Er vi nok, det hedder på det rene? Så har vi fået den på den rene. Ah. På det rene, ja. Ah. Er det noget, du vil bide dig selv i næsen på? Jeg kan ikke engang bide mig selv i næsen. Nej. Det er det. Det vidste jeg jo godt. På en måde og på en måde ikke. Kæft. Nå, det var noget af det der lortehus der. Ej, det er sgu ikke noget lortehus. Det er bare grimt. Ja. Så. Sådan er det sgu da. Skidda. Bare så I også ved det, så Jokbox, der er det sådan noget med, at når man dør, så beholder man sine ting på sig. Selvfølgelig ikke. Mike, du skal til at afslutte optagelsen nu. Ej, du havde det lige så sjovt. Okay, så i sommer vil jeg jo så til at sige farvel og tak for i dag. Vi ses i næste afsnit, hvor huset det nok er færdigt, eller så vil jeg bygge det færdigt. We ses.